Grand Couignol. Klokken var allerede 7:30. Jeg havde lovet Jules at gå med ham og hans yndige lille mademoiselle i Grand Couignol. Det berømte lille teater, hvor der opføres de mest nervepirrende rædselsdramaer, blandet sammen med de mest vovede farser. Jeg glædede mig meget til denne aften, trods træthed og den ulidelige varme, der den aften lå over Paris. Grand Guignol, den store mester Jagel og et lille teater, der ligger i en stille sidegade op i nærheden af Montmartre. Tilskuerpladserne er fuldt besat af et døsende publikum, der sidder og fortryder, at de ikke er blevet ude under en af boulevardcaféernes markiser. Et selskab af amerikanske turister, som alle ser ganske ens ud, og alle bærer store hornbriller, er allerede begyndt at more sig. Så slår regissøren sin stok 3 gange i gulvet, og tæppet hævede sig ganske langsomt. Der er nu en gysende stilhed på tilskuerpladsen. Scenen forestiller et værelse på et hospital. Til venstre står en tarvelig jernseng, hvor i ligger en menneskelig skikkelse, som er dækket af et hvidt lag. Belysningen er dæmpet, grønlig, som befandt man sig på en havbund. Dæmpet er også den samtale, der føres mellem sygeplejersken, en høj, kraftig kvinde med mørke, knistrende øjne, og lægen, der er en lille spinkel mand med gråt opstående hår og et træt udtryk i øjnene. Han taler langsomt og tydeligt, og mens han taler, ser han af og til hen mod sengen med den mystiske tildækkede skikkelse. Lyset bliver efterhånden stærkere. Det mystiske ubestemmelige forsvinder, og nu falder en skarp stråle af grønt månelys ind i stuen. Lægen går langsomt ud af en dør i baggrunden. Man hører hans skridt tabe sig lidt efter lidt, som gik han gennem en lang gang. Sygeplejersken sætter sig ved et lille bord til højre for scenen. Der sidder hun og stirrer med sine sorte øjne på vinduet, hvorfra det grønne spøgelsesagtige lys falder ind. Hun sidder, som hun ventede, nogen skulle vise sig ved vinduet. Men alt er stille. Man lægger mærke til et møl, der flyver gennem månelyset. Det glimter som guldkorn et kort sekund og forsvinder i mørket. Så høres en sagte vind blæse ude i haven og en mærkelig fløjten, et ejendommeligt og ængsteligt signal. Sygeplejersken rejser sig og går langsomt hen til vinduet, som hun åbner, og en mørk formummet skikkelse kryber lydløst ind. De fører en hurtig viskende samtale, mens de begge lytter til døren i baggrunden. Udenfor er blæsten taget til og tuder. Træernes grene slår af og til mod vinduesruden, som knoklede dødningefingre. Den mystiske person sætter sig ved bordet. Under hans sorte kappe skimtes en soldateruniform. Sygeplejersken henter i et lille skab, der hænger på væggen, 2 vinglas. Den blege, formummede mand tager en flaske frem fra en lomme i sin kappe. Han skænker vin op i glassene. Månens uhyggelige grønne lys falder på hans ansigt, der er bleget og smalt. Han smiler sygt og hæver sit glas. Sygeplejersken smiler med hvide tænder. Han tager hendes hånd og hæver den mod sine læber. Da høres slæbende trin langt borte i korridoren bag døren i baggrunden. Åndeløst lytter de. Blæsten hviner derude, og sorte skyer går forbi månen. Hurtigt er soldaten oppe, og med et få listende skridt er han henne ved sengen, og smidig som en kat gemmer han sig under den. Sygeplejersken har imens dækket flasken og glassene med et håndklæde. Hun sætter sig i stolen, lægger hovedet i sine hænder og stirrer med sine sorte øjne hen på sengen, på den tavse, tildækkede skikkelse. Døren i baggrunden går langsomt og lydløst op. Lægen kommer ind. Stille og blidt henvender han et par ord til sygeplejersken, der har rejst sig og står med ryggen til bordet. Lægen går hen til sengen. Han vender ryggen mod publikum og bøjer sig ned og løfter en flig af det hvide lagen. Længe står han bøjet over den mystiske patient. Blæsten piber derude. Knokkelhånden banker på ruden, og månelyset flænges af de sejlende sorte skyer, der kommer og forsvinder, kommer og forsvinder. Lægen dækker atter lagenet over den tavse skikkelse i den hvide seng. Han går langsomt mod døren og vinker uden ord af sygeplejersken, der langsomt følger efter ham. Døren lukker sig lydløst efter dem. Scenen er nu ganske tom. Blæsten er ved at tage af. Månens lys skinner atter skarpt og roligt hen på det lille bord, hvor flasken og de 2 glas
står dækket af det hvide håndklæde. Der viser sig en uhyggelig skeletånd, der langsomt drager det hvide lagen til side. En grænseløs, hestlig skikkelse rejser sig i sengen, en kvinde. I to dybe, sorte huler brænder øjnene som glående kul. Næsen er borte, og munden griner med en skrækkelig grimasse og viser en række hvide, stærke tænder. Håret er rødt og hænger i fugtige tjavser ned over panden og de hule kinder. Det er selve døden, der sidder der i sengen. Den lille mademoiselle klynger sig til armen af Jules. Hendes mørke øjne er store som to runde chokoladeknapper. Jeg knapper flippen op og er ved at omkomme af varme og spænding. Amerikanerne er holdt op med at more sig. En kvinde ler en kort hysterisk latter et sted oppe på balkonen. Den uhyggelige skikkelse træder ud på gulvet og springer hen til det lille bord, løfter håndklædet og hælder fra en lille blå flaske, hun holder i sin skrækkelige hånd, nogle dråber i glassene. Atter ligger hun i sengen med det hvide lagen over det frygtelige ansigt. I det fjerne lyder en kirkeklokke. To slag. Så er alt stille. Stille. Man kan høre den sydende lyd fra den elektriske lampe, der ude i kulissen fremstiller månelyset. Men intet forstyrrer den stemning af rædsel, der hviler over scenen. Med et afbrydes stilheden af et forfærdeligt skrig. Et skrig, der går gennem marv og ben. Og så en sagte hulken, der langsomt dør hen. Døren i baggrunden åbner sig stille. Sygeplejersken kommer ind. Hun hvisker hurtigt et par ord til soldaten. Han rejser sig, og de sætter sig ved det lille bord. De drikker. Atter høres det frygtelige hyl derude fra et værelse i den lange korridor, og atter lyder den sagte hulken, der dør bort. Pludselig går døren op, og lægen træder hurtigt ind. Da han får øje på de to ved bordet, træder han skridt tilbage. Men iler derefter straks hen til sengen, slår lagenet til side, og i det han bøjer sig ned mod den uhyggelige patient, strækker hun sine arme op imod ham, griber ham om halsen og holder ham fast. Længe, længe en svag, hæs rallen, så synker lægen i knæ, og da hun slipper hans hoved, falder det dødt ned på sengekanten. Så ler dødningen en skingrende latter. Hun fægter med armene og river sig i det røde, fugtige hår. Hendes øjne brænder som to glødende krater dybt inde i de sorte huler. Så fyldes stuen af folk i natdragt, læger, sygeplejersker og andre af hospitalets personale. En forvirret spørgen og svaren. De to ved det lille bord sidder med armen om hinandens hals og stirrer frem for sig med glasagtige øjne. Et par håndfaste mænd griber den rejsesfulde kvinde og slæber hende bort. En høj, bleg læge lægger sin hånd på soldatens skulder, og langsomt glider han og sygeplejersken ned på gulvet. Det lille bord vælter, og glassene knuses. Lægen bøjer sig over dem. Livet er for længst udslugt. Langt borte hører man det uhyggelige hyl, den sagte hulken, og tæppet falder langsomt. Amerikanerne slår en skrællende latter op. Jules henter en cigaret frem af vestelommen. Mademoiselle væder læberne, og selv er jeg smeltet i den vanvittige varme. Vi må ud og have en kølig drik ved baren, før vi går til den næste rejse på programmet, indespærret i pengeskabet. Men hvad var det? Foran mig dansede en mængde groteske ansigter og figurer. Hvad er dog det? Hallucinationer? Næh. Det er jo tapetet i mit hotelværelse. Jeg vågnede. Jeg lå på divanen. Jules og mademoiselle havde været alene i Grand Guignol.